Glædelig jul! Glædelig jul! Ray og jeg har holdt jul i Danmark i år, og vi har lavet en lille vlog herfra. Jeg startede morgen ud med at lave noget rødkål og fik pakket de sidste gaver ind. Vi fulgte hele dagen med i, hvor mange subscribers jeg har på YouTube, da jeg er lige ved at ramme de 10 millioner subscribers. Omkring middag mødtes vi med 2 af vores venner, som vi tog i kirke med. Og vi mødte en lille sulhest. Nå. Ray er vild med at synge med på de danske julesange, så her kommer der lige lidt derfra. På vejen hjem fra kirken kom vi lige forbi en legeplads. Og der var stuegynge. Jubi! Da vi så kom hjem, og det var lidt senere, var det endelig tid til at spise. Jeg glæder mig til at spise. Da vi havde spist, var det tid til at tænde juletræet. De er så fine. Og så skulle vi selvfølgelig danse rundt om juletræet. Og jule var lidt poste. Og så var det endelig tid til gaver. Mange gaver. Og så spiste vi selvfølgelig risalemang, og Ray vandt mandelgaven. Mere gaver til mig. Og så sluttede vi aftenen af med at spille nogle forskellige spil. Det var vores juleaften. Hvordan fejrede I jul i år?